da galt, søster? Skal du på elefantjagt? Nej, jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg skal komme ombord på skibet der. Ombord? Ja. Tror du ikke, du tager fejl? Det der, det er MS Varekald. Ja, kaptajnen hedder Barker. Nå, sådan. Nå, ja, det kan du have sagt straks. Det er noget andet. Hvad mener du med det? Nå, de damer, der besøger kaptajnen, plejer ikke at være udstyret, som om de skal på safari. Hør, jeg tror, du misforstår situationen. Jeg er den nye radiotelegrafist. Sig det igen. Dit kæmpe kvejnund smadrer Askeberg med et lille havfru og min lyserøde konkylie. Du vil da ikke bilde mig ind af sådan en lille fræk del som dig ved, hvad en radio er. Du kan da ikke engang sende et postkort. Sandt, at du har slæbt en af de her modbydelige, lyserøde konkylier med. Ja, jeg har, og jeg har fået den i afskedsgave af vores kolonihaveforening, hvis ikke du har noget imod det. Ha! Du præsenterede dig. Hvem er du? Hej. Jeg hedder Peter Eberhardt. Og jeg kan mægtig godt lide piger, men jeg prøver mig altid ikke meget om din type. Og hvilken type er jeg så? Den forkerte.